Nu skal der sandhed op på bordet. Velkommen til Sandhed eller Tablet. Emine, du er aftenens ordstyr. Okay. Og der er det. Nice. Jeg synes, vi skal starte herovre ved Markus. Ja. Sandhed eller Tablet? Vi starter med en sandhed her. Så har jeg et spørgsmål til dig. Er der overhovedet nogen af pigerne inde i villaen, som du synes er interessant? Ja, det er der. Det skal jeg ikke være bleg for at sige. Lige i øjeblikket er mest interessant, synes jeg, er Liv. Energimæssigt synes jeg, det matcher helt klart bedst med mit. Tror du, der kunne komme følelser mellem dig og Liv fra din tid? Det er ikke noget, jeg har planlagt, men altså, så sker noget, så sker det. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg er da glad for at høre det. Du er nok ikke lige min type, sådan jeg normalt vil gå efter, så... Hvad for en type vil du så normalt gå efter? Jeg har ikke sådan. Det er sådan lidt alt godt for had, måske. Au, au, au. Hvis din type er alt godt for had, hvordan er Markus så ikke din type? Han er bare ikke lige min type. Markus er en skide sjov fyr, men den er der ikke lige for mig. Det passer mig helt fint, at Liv hun siger, at jeg ikke er hendes type. Jeg har ikke tænkt super meget videre over hende, udover hendes energi matcher min. Så synes jeg, vi skal gå videre herover til dig, Troy. Sandhed eller Tablet? Sandhed. Så har jeg et spørgsmål til dig. Ja. Hvordan har du det med, at Melanie sov med Lukas i går? Det skal det bare gøre. Vi er jo alle sammen for at lære hinanden at kende, så for mig er det ikke noget problem. Men kunne du ikke godt tænke dig at sove med hende igen? Selvfølgelig. Eller er der andre, du hellere vil sove med? På nuværende tidspunkt, så er der faktisk ikke nogen andre, jeg vil sove med Melanie. Så du føler ikke, at Lukas kunne være en trussel? Prøv at kigge på ham, mand. Selvfølgelig, mand. Det er jo bare sådan, det er. Vi mænd, vi jagter, og der skal være trusler, og det... Altså, det skal være sjovt, altså. Sådan er det jo. Lukas og jeg har slet ikke nogen beef. Vi er glade for lidt konkurrence. Nu er der jo lidt kamp mellem jer to omkring Melanie. Hvem tror du har bedst chance af jer to? Så vil jeg være idiot, hvis jeg ikke ser mig selv. Som mig selv. Føler jeg har god humor og god charme. Man skal hverken klovn for ikke at sige sig selv. Det er 100%. Jeg respekterer det. Jeg elsker drenge de efter mig. Kom bare. Hvordan har du det egentlig med, at der er rift om dig? Jamen, jeg synes det bare, det er fedt at høre, at I gerne vil lære mig bedre at kende. Og jeg vil også gerne lære jer bedre at kende. I begge to mega fede personer. Hvem vil du have det så? Jeg synes faktisk, det er svært. Jeg snakkede lidt med Lukas tidligere om, at det kunne være hyggeligt at gøre igen, fordi vi havde nogle gode snakke. Men nu lærte vi heller ikke hinanden så godt at kende, så jeg ved det ikke lige nu. Melanie, fortæl nu bare, at det er mig, du helst vil sove med. Jeg forstår slet ikke, hvad Melanie hun vil. Altså, det må jeg bare finde ud af i aften. Liv, sandhed eller Tablet? Jamen, det må være en sandhed. Kunne du godt finde på at give det et skud med Mathias, selvom at ham og Lærke de har gang i noget? Altså, hvis den ikke er helt udelukket, så ja, så kunne jeg godt. Det kommer ikke bag på mig, at Liv hun godt kunne finde på at lave et move. Men det er dejligt at høre. Hvad siger du til det, Lærke? Jeg har det faktisk fint nok med det. Vi har jo alt sammen for at lære hinanden at kende, så... Så du vil ikke have noget mod, at jeg sover med Liv? Nej. Lige på nuværende tidspunkt, så vil det være okay. Jeg er super glad for, at Lærke ikke står i vejen for mig og Mathias. Så er der kun én vej, og det er fremover. Jeg kunne jo rigtig godt tænke mig at spørge dig, Emine. Jeg siger sgu også sandhed. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om du havde en fyr i sigte. Altså, jeg føler, at det er meget venskabeligt alle sammen herinde lige nu. Altså, ikke at I ikke er flot eller noget, men det er bare meget venskabeligt lige nu, synes jeg. Friendzone hele vejen rundt. Føler du selv, at du har gjort dit for at lære alle drengene at kende? Det har jeg måske nok heller ikke helt. Men hvis den er der, så kan jeg bare mærke det fra starten af, tror jeg. Altså sådan, ja. Vi mangler en fyr ligesom mig, pissegrineren. Altså, hvor bliver den af? Lærkepigen. Jeg tager en sandhed. Kunne du se det blive til noget seriøst mellem os to? Jeg synes, det er svært at sige på nuværende tidspunkt. Der skal meget til, for jeg får følelser for en fyr. Men jeg vil da stadig gerne lære dig bedre at kende. Det er der ingen tvivl om. Så du har oprigtig interesse i at prøve at få de her følelser? Det er svært at sige, fordi jeg vil jo også gerne lære jer andre at kende. Og jeg gider heller ikke at være låst allerede fra starten af. Hvad er drengene, du hellere vil lære at kende? Altså, jeg gør da godt tale lidt mere med Troy. Det er da ikke fantastisk, at hun gerne vil lære andre fyre at kende. Altså, jeg er jo lige her. Det er da ikke så svært. Jeg synes, det var en fin samtale i går, og jeg vil da godt lære dig bedre at kende. Det er altid fedt at vide, at en pige er lidt interesseret i en, men Lærke, den er jeg meget, meget glad for. Hvad sker der her, mand? Mathias, han ser max presset ud. Det skulle han ikke bede om, det der. Kunne du så se Troy i et forhold muligvis frem for Mathias? Det ved jeg ikke, om jeg kunne. Altså, jeg vil da gerne finde ud af, om der kunne være noget der. 100%. Ja. Hvordan har du det med det? Det er, hvad det er. Det er da...
lille smule ærgerligt. Hvis Lærke gerne vil trøje, så kommer jeg nok til at skubbe en lidt på afstand. Fordi hun har lige sået med Lukas, og nu synes hun, han er interessant, så jeg føler måske bare, at jeg er lidt trykket eller et eller andet. Jeg tror da helt sikkert, at Lærke vil passe bedst med Troy, fordi så er der også lige åbnet en mulighed for mig over ved Mathias. Jeg kan godt se på Mathias, at han bliver lidt ærgerlig, men jeg synes også, at han tager det med et smil. Du har åbnet en god dør der, det synes jeg i hvert fald. Jeg har interesse i Lærke. Hun har et flot smil, flotte øjne. Hvem kan ikke lide sådan noget? Melanie på nuværende tidspunkt er helst den, jeg vil sove med. Men det kan stadig nu ændre sig. Efter sandhed eller tablet skal jeg lige have fat i Mathias. Der er lige nogle ting, der skal blive afklaret. Jeg synes jo, du er mega sød. Jeg synes også, du er sød. Det er ikke fordi, jeg bare vil gå videre til en anden og være sådan, at der var sgu ikke lige noget der. Legit. Hvad er det så? Jeg tror bare ikke, jeg vil være bundet. Og det har vi jo også snakket om, men det synes jeg jo heller ikke, at vi skal. Men jeg tror bare heller ikke, jeg gider være sådan en venteposition. Jeg gider sgu ikke gå og følge mig til grin. Nej. Men hvad, altså, du tænker, at du gerne vil sove med Troy i dag? Jeg ved det ikke. Nej. Fordi så synes jeg bare, du skal gøre det, altså 100%. Og så må vi jo bare se, altså vi synes jo, det sker. Lærke, hun skal gøre, hvad hun har lyst til. Jeg håber da helt bestemt, det er mig. Men hvis ikke det er det, så kan jeg jo ikke gøre så meget ved det. Men det er jo heller ikke fordi, at man behøver så at lære hinanden at kende ved at sove sammen. Nej, nej. Så jeg tror bare, jeg er lidt forvirret også. Ja, ja. I forhold til det hele. Det er fint. Det hele er nok gået lidt for hurtigt til min smag. Men på den anden side synes jeg også, det er ærgerligt bare at skubbe det væk, hvis det nu kunne være noget. Mm. Altså det er jo ikke fordi, at jeg har sagt nej til, at jeg aldrig vil sove med dig. Nej, nej. Det ved jeg også godt. Og det er heller ikke fordi, at du skal føle dig i venteposition. Jeg siger bare, at jeg er her også for... Præcis, det er vi sgu da alle sammen. Lærke svar kan jeg ikke bruge til en hundefis. Ja, måske ved at sove med Troy. Måske med dig. Jamen, okay. Jeg er glad for, du sagde det, som det var der nu. Ja. Så kan du bare lige tænke lidt over det. Jeg vil sige, det er en smule svært at skulle vælge min sovesituation her til aften. Der er mange bolde i luften. Måske Lærke bliver klogere af at snakke med sin anden bejler. Blev du overrasket over, at jeg også selv vil lade dig bedre kende, eller hvad? Jeg ville da lyve, hvis jeg ikke sagde, at jeg blev lidt overrasket. Mm. Men lad mig også være ærlig, ikke også? Ja, sådan, lad mig høre. Jeg har også gerne sådan, at ville lære dig mere at kende, ikke? Men jeg vidste heller ikke sådan helt, hvad det var, det der med dig og Mathias, ikke? Mm. Så du ved, så tænker jeg, okay, det kan være, der falder en mulighed ind en dag. Ja. Hvem ved? Så er vi jo begge to københavner, ikke? Så er der ikke så langt. Nej, så ikke så. Det var ikke det, jeg sagde. Det var det, du sagde. Kemien mellem Troy og jeg er rigtig god. Vi har det sjovt. Men du er også en sjov fyr, jo. Det synes jeg faktisk. Og det værste, det er ikke fordi, jeg prøver sådan at lægge en joke, forstår du? Nej, det kommer bare automatisk. Det kommer sgu bare til dig. Jeg snakker bare lort, altså. Men det gør jeg. Der er rigtig god kemi, overraskende nok mellem mig og Lærke. Vi snakker super, super godt sammen. Jeg vil i hvert fald gerne lære dig mere at kende, og jeg håber selvfølgelig på, at vi kan få nogle flere samtaler. Det indtil. Håber jeg også. Ja. Men jeg er i hvert fald glad for, at jeg fik sagt til dig, at jeg synes, du er lidt sød, så. Det er godt. Ja, det er godt. Men skål for det, så. Skål for det. Er det bare fordi, jeg er sjov eller noget? Ja, altså både fordi du er sjov, men du er bare sådan, du er meget direkte. Og det kan jeg godt lide. Så ser ikke godt ud, eller? Du ser da godt ud. Mm-hmm. Men det ved du vel også godt selv. Måske. Så den følte jeg ikke lige havde. Men jo, du ser så godt ud. Det gør du. I lige måde. Du har sgu også et intens blik. Det synes jeg, du har nogle flotte øjne også. Mm. Så du ville ikke udelukke, at vi ikke kunne sove sammen en dag. Du kan ikke være i dag. Jeg vil ikke udelukke det. Godt. Det vil jeg ikke. Men skål for det. Skål. Så skal vi hoppe over til de andre. Lad os gøre det. Det er så fedt, at Lærke hun har interesse i mig. Jeg håber da helt bestemt, Lærke og jeg, at vi får lov til at sove sammen med læser. Men Troy spiller selvfølgelig ikke kun på én hest. Mella pigen. Ja, Troy boy. Er du ikke lidt mere til Lærke nu, eller hvordan? Hvem har sagt det? Det er der ikke nogen, der har sagt. Bare fordi jeg tog en til side, eller hvad? Nej, det var bare sådan efter sådan noget tablet, du ved. Nå. Tænk bare. Melanie er rimelig nysgerrig. Jeg ved ikke, om det ramte hende lidt, at Lærke hun sagde, hun gerne vil lære mig lidt bedre at kende. Det er jo ikke, fordi jeg skal udelukke noget. Nej, helt sikkert. Lærke, hun er super, super sød og sådan noget der. Men jeg finder over dig mest interessant. Det er super godt at vide, at Troy er stadig interesseret i mig, for jeg kan jo godt lide opmærksomheden. Men vil du gerne tage sammen med Lærke i aften, eller hvad, hvis det var? Nej, altså prøv at jeg spurgte hende engang. Tag det stille og roligt med hende. Det kan jeg godt forstå. Så tænker jeg, hvis du har lyst til at sove sammen, så kunne vi da godt sove sammen i dag. Det vil jeg gerne. Så kan vi snakke lidt mere. Hyggesnak. Jeg havde en aftale med Lukas om at sove sammen. Men jeg er blevet lidt mere interesseret i Troy, efter jeg har fundet ud af, at han er interesseret i Lærke også. Så nu vil jeg hellere sove sammen med Troy.